Yeah. So no, I had it. I had it, and then I just quit. Ja, tror jeg. Det var sat på, hvad ved jeg, 10 bar. Ja. Ikke også? Ja, ikke for højt. Så kunne man da lige få den skyllet af. Det når du kører. Ej. Kun når der er noget, jeg skal filme. Vil filme. Sjældne fugle. Nå, det er den der, hvad hedder den? RG 500, tror jeg. Ja. Faktisk. Yes. Den hed. Jeg kan godt lige for nogle år siden prale de med over på Egeskov Slot, og de havde sådan en RG 500 Suzuki Wankel udstillet. Da vi så kom ind på parkeringspladsen, så holdt der 2 ved siden af hinanden udenfor på nummerpladerne, kørende, som var flottere end den, de havde stående inde på slottet. Jo, meget flottere end der. Og det var ligesom den vi tog over Isle of Man. De der gamle... Ja, KH3'erne. Ja. Ja, for satan, de var flotte. Du har aldrig set. Hey.